af YouTube. Det er Lakse. Og Sara. Yay! Endelig er Sara tilbage på kanalen. Undskyld, jeg har været væk længe, og jeg ved det godt, men jeg har simpelthen fået travlt. Du har fået job, du er blevet færdig med at studere. Yeah. Hvis du ikke ved, hvem Sara er, så er det, det er min kæreste. Vi bor sammen. Vi har været kærester i 5 år snart. Er det rigtigt? Så, det er faktisk, så længe? Så det er faktisk ikke engang særlig nyt. Det er faktisk old news. Yeah. Og i den her video er sådan lidt en særlig video, fordi vi har en hemmelighed, vi gerne vil fortælle jer. Så i dag skal vi ikke rigtig tegne eller være kreative. Det gør vi i næste uge. Men vi skal snakke om hemmeligheder. Så jeg ved ikke, skal vi bare gøre det eller hvad? Ja. Okay, vi siger det bare. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Mark flytter ind! Hvad? Er det rigtigt? Nej. Ja, du kan bo i det her skab, Mark. Det her skab. Du kan bo her. Nej. Det er slet ikke det. Det er meget større end det. Det er større end det. Okay. Jeg siger det. Okay. Det er fordi, jeg har købt en hundevalp. Hvad? Er det rigtigt? Nej, det har du da ikke. Undskyld, det var en drøm, jeg havde. Det er hovedet. Okay. Den store hemmelighed er, at jeg har fået tatoveret dit ansigt på numsen. Nej. Nej. Er der ingen, der gider at se? Ej, det er faktisk Marks ansigt. Hvad er hemmeligheden? Ja. Hemmeligheden er, at vi flytter til Thailand. Ej, det er også lidt løgn. Vi kommer til at være der i 3 uger. Nej, det er ikke det. Der er en rigtig hemmelighed, og den er meget større end det. Ja. Okay, Mark. Okay. Kan vi sige det? Vi siger det. Okay, vi siger det rigtigt. Så okay. hvis du tæller ned, Mark. 3, 2, 1. Vi skal have en baby! Ja, det der med hovedet. Det er også svært at se. Her er en baby. Det var også baby. Og den ligger inde i den her mave. Oh my god. Der er en baby derinde. Er det helt crazy? Jeg synes, det er helt sindssygt. What? Det er simpelthen for vildt, og det har også været så vildt at fortælle det til folk. For det første var det vildt at opdage det, og jeg er jo YouTuber, og det vil sige, at jeg filmer rigtig mange ting. Så vi har filmet, at vi har overrasket vores familie og venner med den her nyhed. Ja, og jeg filmede jo faktisk også, da jeg sagde det til dig. Jeg vidste ikke, det var skjult kamera, så det kan vi lige starte med at se. Kan du ikke finde det på din telefon? Jo. Det er så dumt. Så råber hun fra stuen, hvad? Det her, kom lige, skat. Jeg kan overhovedet ikke se, hvad det er. Det er fnummer. Ej, se. Hvad? Er du gravid? Ja. Er du? Ja. What? No. Er det rigtigt? Holy shit. Holy shit. Man bander meget, når man finder ud af, at man skal have en baby. Yeah. Det var vildt. Det var helt skørt, faktisk. Jeg glæder mig sindssygt meget, men det er som om, man glæder sig mere og mere hver dag. Det er til sommer, vi skal have en baby, så der er på en eller anden måde ikke særlig lang tid til. Og alligevel også ret lang tid til. Ja, det er rigtigt. Mark, er du egentlig god til at skifte blæ? Nej, det er jeg rigtig dårlig til. Det er bare fordi, jeg tænkte, du kunne skifte blæerne, og så kunne vi lave alle de sjove ting. Så kunne du bare lige komme forbi der. Det lærer du bare. Så aftaler vi det. Så, vi skal faktisk også, vi skal lige se, da vi fortalte det til min familie, fordi vi har prøvet sådan at gøre det på lidt nogle sjove måder. Så da vi skulle overraske min familie, der gjorde vi det på en lidt sjov måde. Vi købte en bamse, og så gav vi den en t-shirt på, hvor der stod til kusine Josefine, som er min lillebrors datter. Ej, det var altså lidt sjovt, fordi min lillebror gik rimelig meget mok, vil jeg sige. Det her, det er Josefine, der får på gaven. Det var en kæmpe bamse. Jeg pakke den op, Josefine. Hun har lige lært at pakke gaver. Prøv at se min lillebror. Så er jeg gravid! Oh my god! Det var faktisk ret sjovt. Det er virkelig sjovt at fortælle det til familie og venner på sådan lidt sjove måder. Det var også virkelig sjovt, da vi overraskede min mor. Det gjorde vi ved, at jeg bagte hendes yndlingskage, og så lagde vi et scanningsfoto ind under kagen, så når hun tog et stykke, så ville hun opdage det på den måde. Ej, jeg prøvede at være meget skjult kameraagtig. Så er der kage. Jeg bliver nødt til at dokumentere det her til internet. Det er jo din yndlingskage, Dorte, så tag endelig. Dorte, du har glemt et lille stykke kage der. Skal du ikke gøre det græde også? Ja, det er sødt. Vi skal også lige se din far. Det var også meget sjovt. Der havde vi lavet en julekalender med et billede af mig og Sara på, der så holdt et billede op af baby. Ja. Det var også ret sjovt. Din mor, du godt. Først blev jeg glad, fordi at der var et billede også på, tror jeg. Det er jo 2 gaver i én, hvis jeg ikke kan se det. Nej, jamen til. Nej!
Yeah. Folk bliver så glade. Yeah. Du bliver også helt rørt nu. Ja, yeah, jeg gør så. En anden, der også blev meget glad for at finde ud af, at vi skulle have en baby, var... Mark! Ham der! Ja! Mark! Jeg blev sindssygt glad, da jeg så det. Jeg prøvede lidt at snyde dig, fordi du både skulle have en fødselsdagsgave, og vi skulle fortælle dig det, så det var ligesom to surprises i én surprise. Yeah. Det kan vi også lige se. Først var der nogle gåder, som Mark skulle løse for at få sin fødselsdagsgave. Jeg er ikke en burger, nærmere en engelsk skinke fra grænsen. Kan man tælle mig i vinke? Nå, jamen skal vi til Hamburg? Du må åbne og se. Vi skal til Hamburg og prøve det vildeste escape room på et skib. Men der er blot én betingelse. Vi skal nå det inden 23. Hvorfor? Jamen fordi, at vi skal nå det, inden skibet synker. Godt bud. Må jeg så dem? Ja. Er det dig? Nej, til lykke! Tak, Mike. Nå, Mike, du er helt undlamp. Surprise! Jeg blev mega glad og rørt, da jeg hørte, at I skulle være forældre. Det er også lidt sindssygt. Yeah. Har I fundet ud af, hvad barnet skal hedde? Nej. Vi ved ikke engang, om det bliver en dreng eller en pige. Nej, det ved vi simpelthen ikke nu. Vi ved bare, at det bliver et laks. Hvis I har nogle gode idéer til navne YouTube, så kan I lige skrive dem ned i kommentarfeltet. I må meget gerne hjælpe. Hvis nu I skriver jeres yndlingspigenavn og jeres yndlingsdrengenavn ned i kommentarfeltet, så kan det jo være, at det bliver et af dem. Må man godt navngive sit barn Pikachu egentlig? Nej. Kom Pikachu, vi skal på legepladsen. Nej, det må man ikke. Pikachu, hold op med at pille i den hundelort. Er det ikke sådan noget børn? Det ved jeg ikke. Ja, skriv det i kommentarfeltet, hvis I har et bedre navn end Pikachu. Jeg ved ikke, om det findes, men altså, I kan jo prøve. Ja, hjælp os. Det skal ikke være Mark. I skal ikke skrive Mark. Jo! Nej! Det er et godt navn. Vi har også en video af Sara, der finder ud af, at hun er gravid for allerførste gang. Ja, der var lige et par timer, hvor jeg var den eneste i hele verden, der vidste, at jeg var gravid. Det var følelsesladet. Lad os bare sige det sådan. Ja, det er meget, meget synd. Skal vi se noget af den? Ja. Det er virkelig stort, at vi skal have et baby. Jeg synes faktisk, det er lidt crazy. Jeg kan ikke helt forstå det endnu, tror jeg. Jeg forstår det mere og mere, jo større din mave bliver. Ja, på et tidspunkt, så bliver den lille igen, og så er der en baby. Eller sådan noget. Jeg ved ingenting. Det er crazy! Det er mega crazy. Vi skal have en baby! Oh. Vi har glædet os meget til at fortælle jer det. Helt vildt meget. Og nu ved I det. Så det var faktisk bare det, vi gerne ville sige i den her video. Yeah. Og nu må I bare have den dejligste jul. Ja, glædelig jul. Og et godt nytår. Og vi tager en smut til Thailand på ferie. Ja. Lige efter jul. Det bliver også rigtig fedt. Så de næste videoer, der kommer, det er nogen, vi har filmet på forhånd. Og hvis der er lidt julepynt i baggrunden og sådan noget, så er det altså derfor. Så Mark, han sidder og klipper dem, mens at vi er på ferie. Ja, og det glæder jeg mig sindssygt meget til. Ja, det gør vi også, Mark. Det bliver rigtig hyggeligt. Ja. Og jeg har også lovet, jeg skal nok tage nogle snacks med hjem eller et eller andet fra Thailand. Vi finder noget rigtig godt, som vi kan lave en ny video af. Så tusind tak, fordi I har set med. I kan klikke på skærmen lige nu, hvis vi ser en af vores mange andre videoer. Glædelig jul. Glædelig jul. Mark, du skal også sige glædelig jul. Ja, glædelig jul. Glædelig jul. Woo! Jeg håber, I får alle de ønsker her. Plus minus.